end i kvalifikationen. Næste kvinde er fra Canada, Elise Hopfner Hips. Kvalificerede sig til finalen som nummer 7. Starter ud med et meget originalt opspring. Meget svær kombination her med Schmetterling. Det er altså en værmel uden hænder, efterfulgt af 2 saltoer. Så ser vi altså sådan lidt. Ui. Så laver hun altså en dobbelt pirouette. Og det er sådan, at pigerne altså på bommen skal have 8 momenter af højeste værdi. Og så skal de altså også have en pirouette, som tæller med i A-karakteren. Og så et afspring. Så hun forsøger sig altså med en rigtig svær pirouette, som så kommer til at tælle. Skal vi have det? Ja, flot øvelse her.